Hej og velkommen til Reality News. DJ Max Swagger her med den nye verdensstjerne Nicky Song og hans manager, som er blevet hit på rekordtid. Hej. Jeg forstår ikke dansk. Nå, okay. Ja. Vil du spørge mig om noget? Hvad er der sket i dit liv her på det seneste? Jamen, der er sket mange ting. Han har haft gennembrud som sanger. Ja, jeg har helt tilfældigvis set klippet og... Hvor han synger? Ja. Kan I forklare mig, hvorfor han lige præcis synger en dansk Pokémon-sang? Jamen, han synger jo ikke kun Pokémon-sange. Det er jo mange sådan danske tegnefilmsange, han synger. Hvorfor lige danske, når han ikke kan danse? Det er en sang, det kan godt være, han selv vil forklare det. Kwang Chung Ching Chung Chung Kwang Ching. Kwang Ching Kwang for Pokémon. Ja, det er sgu ikke god. Det er sgu ikke god. Han siger det, fordi da han kom på børnehjem i Danmark, der havde de ikke koreanske tv-serier. Så han måtte nødt til at se danske tv-serier, så lærte han sangene sådan rimelig hurtigt, og så lærte han at snakke dansk. Nej, lærte han... Han kan overhovedet ikke synge dansk, han kan ikke et ord dansk, han kan bare synge sangene. Ja, det er jo utroligt. Ja. Har du lyst til at se ham live? Det kunne være monster sejt, ja. Kwang Ching Ching Song. Okay, det vil han gerne. Så kan du være lige klar. Chung Ching Kotler. Det er helt utroligt, hvorfor de skal have sådan noget ting, altså. De skulle da bare en dreng med skæve øjne, altså. Hvorfor fanden skal han have opvarmning? Han er jo helt ikke i hegnet, men prøv at se ham. Der har røget. Er I snart klar, eller hvad? Jeg tror, han er klar nu. Kom, klar? Ja. Jeg drager ud på livets vej. Jeg har et enkelt mål. Jeg skal måne, før jeg. Min vilje er at stå. Wow, det er saftsusme flot. Det Wing Chun Wang Wing. Han vil ikke have, at du snakker om hans familie på den måde, når det ikke kan koreansk rigtigt. Nå, undskyld. Sausage. Det er okay, det er okay. Tak fordi I gad komme. Ja. Og held og lykke. Det gør de ikke i Korea hedder det. Ja. Det var så Reality News for denne uge. Det var sgu noget fucked up pis. Farvel. Vi ses i næste uge. Jeg drager ud på livets vej. Jeg har et enkelt mål. Jeg skal måne, før jeg. Min vilje er at stå. Jeg vil rejse uden nå. Lede overalt. Jeg vil træne Pokémon. Det er noget jeg har valgt. Pokémon, du skal fange det. Det er lige til en leg. Det føles af. Og kæmper for verdens fred. Pokémon, du skal fange det. Det kræver mod og hen. Vi må bare vende sig.